Jakob Jensen er cheftræner for U13, 3-0 sejr over lokalrivalerne fra Skørping. Tillykke med det. Ja, tak. Hvorfor blev det til sejr? Jamen altså, det lykkes. De der ting, vi har snakket om, det lykkes i dag. Vi fik scoret på vores chancer, noget vi har haft lidt problemer med i de tidligere kampe, hvor vi trods alt har vundet en, men tabte en også. Så det var dejligt, at vi kom tilbage på sporet. Og tiltrængt efter sidste uges lidt ærgerlige nederlag. Ja, det må man sige. Vi førte skudstatistikken 10-4 eller noget, og taber 3-2, så det var lidt ærgerligt. Men I fik skabt mange chancer i dag. God offensivt. Ja, dejlig aggressivitet. Det har vi snakket meget om inden kampen, at vi skulle være mere aggressive og vise, at vi ville vinde kampen. Så det var en fornøjelse i dag. Og netop det der med at skabe chancer, Lasse, det var du en stor del af. Du lagde op til 2-0. Ja. Ja. Synes du, der var noget specielt i jeres offensive spil, der virkede? Ja, vi spiller mere direkte. Ja. Og vi lykkedes med første gang, så løb ny position. Og det er jo måden, I skaber chancer på. Ja. Ja. Hvad synes du så, I skal tage med frem mod næste kamp? Vi ikke lige snart, ligesom sidste kamp, hvor vi førte 2-0, og så vi selv ligesom, så tror, vi har vundet, men i den her kamp, så bliver vi ved med at kæmpe, og så til sidst vinder vi så 3-0. Ja, det er rigtigt. Fantastisk. Og Jakob, næste kamp, hvordan ser du frem mod den? Det er mod Løgstør. Dem har vi tit svært ved at spille mod. De er meget stærke og vil gerne slås lidt med os, så dem skal vi jo spille bolden udenom. Hvis vi kan det, hvis vi kan lykkes med det, så vinder vi over dem. Hvis vi kommer ind til at slås med dem, så bliver det svært. Men det ser vi frem mod. Jeg satser på en sejr. Ser vi frem mod det i løbet af næste uge. Ja, lige nu der gælder det om at nyde sejren, ikke? Ja. Så lykke med det. Tak.